Hej så, og velkommen tilbage. Ja, nu skal vi spille videre på Let's Play her. Så ja, og sådan der. Vi kører i morgen mikrofon. Lyden, eller mikrofonkvaliteten i sidste episode var ikke så god, så jeg har ændret mit setup lidt, og jeg håber den lyder meget bedre nu. Men ja, jeg miner lige hurtigt noget træ her, og så bygger vi et stille og roligt hus lige herhen, hvor vi også skal få sat en fønnes op. Og hvis jeg lød lidt for pusset, så er det fordi jeg lige har været ude. Men ja, jeg håber jeg kan lide sådan, jeg ved godt det jeg kun har optaget en episode, ikke? Men jeg håber jeg kunne lide ideen med, eller jeg håber jeg kan lide at høre på mig, for hvis I ikke kan, så er der jo ikke nogen pointe i at se den. Men i hvert fald, vi er færdige. Æble. Vi er færdige med at hugge træ lige her for nu, så nu vil jeg gå hen og bygge. Noget der er også ret vigtigt for mig, det er sand, så jeg kan lave glas. Men indtil videre, så bliver det bare... Ja. Jeg er nødt til at rydde alt det her, så ses om lidt. Eller også... Nej, vent. I må ikke gå nu. Jeg speeder bare det op. Come back. Sov. Shit, det var tæt på. Jeg ved godt, at jeg ikke spawner her, hvis jeg dør nu. Eller hvis jeg dør. Ja, hvis jeg dør. Fordi jeg lige fjerner sengen. Men ja. Det her bliver godt, kan jeg godt mærke. Det kan jeg ikke. Ej, det bliver godt det her. Fuck, det bliver godt. Så fik vi også nogle seeds. Nu kan vi lave en skovl. Der er lavet en ko herinde. Nej, vil du gerne ind i min farm? Det må godt. Jeg tror jeg laver 2 stykker, for jeg skal fylde hele det her stykke ud. Så det skal være en ret stor farm. Ja, wow, well done. Sådan. Jeg regner med at have hegn udenom. Ja, velkommen til min farmkron. Jeg tror, det her sted kommer til at blive sådan... Jeg regner med at lægge stone bricks. Fyldt helt ud med stone bricks, som sådan en kæmpe terrasse. Og så har jeg mine farms med dyr og kyllinger og grise og køer og sådan noget. Der er så græs, ikke? Jeg tror ikke det er så fedt at gå på sten, når man er dyr. Men egentlig så tror jeg også, at de skal have jord under sig, ellers så dør de. Fordi de spiser græs, gør de ikke? Jeg ved ikke. Så må jeg lige tjekke. Men fuck det. Så ved jeg i hvert fald, at der er en mine hernede. Men lige nu, så blokker jeg den lige af.
shit. Jeg vil lige være inde og slette programmer, sådan at det ikke skulle lægge. For jeg har så meget shit på den computer, så det var meget godt, at jeg fik ryddet ud på den. Men yep, sådan der. Og jeg regner også med at lave sådan en opspeedet episode. Det kan faktisk godt blive noget af den her, men eller næste episode. Det bliver sådan speedet, fordi så fjerner jeg hele det der. Den her bakke her, den fjerner jeg. Så det kan I glæde jer til. Hvis I glæder jer til det. Og se mig fjerne lidt helt bjerg. Sådan. Så, der var lige nok. Det var sgu da rimelig heldigt. Holy shit, det var scary det der. Nå, speeder os deroppe. Hold da kæft. Der må jeg lige komme ned på et tidspunkt. Shit. Det skal jeg lige huske. Nå, vi må hellere gå og lave en ny skovl. Men det er da et meget godt sted, jeg har fundet mig her. Sådan et godt sted. Det ligger langt. Det er dybt. Jeg tror, jeg laver et par stykker mere. Så. Prøv at lade være med at løbe, selvom jeg ikke engang kan. Men det bliver så dumt, for jeg har intet hunger. Det er lækkert, jeg fandt så mange dyr til at starte med, som jeg har masser af mad. Fordi ellers så havde det godt nok været på skideren lige nu. Men ja, jeg tror faktisk næsten allerede vi er ved en episode. Men det var da så lagde jern der. Det er sgu da rimelig lækkert. Hold da kæft, hvor langsomt, mand. Det er sindssygt langsomt. Sindssygt langsomt. Virkelig langsomt. Det er måske ikke blokke op det der. Det er meget lækkert. Men ja. Tak fordi I så med på episode 2. Vi fik gravet lidt ud her. Vores lækre firkantede farm. Har noget skov der, 2 køer og en jungle derovre. Men ja, vi ses i næste episode. Hej hej.